Spørgsmål? Ja, det gør jeg. Ja. Og så spørger jeg dig lige, jeg sætter dig bare i gang, ikke også? Ja. Og det er ikke noget, der tager særlig lang tid. Jeg vil bare gerne lige høre, hvad er dine tanker om udstillingen i Galleri Claus C? Ja, det er jo jagttagelser over mange år om det, der sker omkring mig. Og så er det en kunstnerisk bearbejdelse af de tanker. Så det er en lang proces, der består af mange led. Det her, det er så det færdige resultat. Tankerne bag det er... Ja, hvad er tankerne egentlig? De er mange, men det er... Det er noget med hvordan vi lader os påvirke af vores omgivelser og reklamens magt og hvad det gør ved os. Den drejer os nogle gange rundt og vi er noget med os, som vi måske er lidt ubevidste omkring. Og det gælder også kvinder og mænd, og det er så det, jeg viser her. Hvor det er en proces, også når man maler, og på et eller andet tidspunkt, så er det som om, at maleriet tager over. Man kan ikke, man slipper det tankemæssige og kommer nok ned i noget ubevidst, som jo kommer frem i et maleri og en skulptur, specielt i malerierne. Er det noget, at du har over sådan... Der må være lidt nogle følelsesgrund for, at du synes, at det her skal råbes ud, for det er jo faktisk det, du gør. Jeg forstår mig ret, ikke? Men det er nogle kæmpe værker. Ja. Der er blandt andet det store banner herover, som jo måler over 3 meter i højden, ikke også? Ja, det er stort. Ja. Og den der, kvinderne er jo i større end, altså en til en. Det er virkelig, ikke? Ja. Men det er jo ikke, fordi jeg skal ud og missionere, men jeg synes, at når ting ændrer sig, hvis ting bare går ud af landevejen, og der ikke er nogen bølgeskud, så bliver det lidt, på en eller anden måde lidt uinteressant. Jeg synes altid, at det er interessant at iagttage bevægelser, og det er så også det, jeg gør her, den bevægelse, som er en del af min tid. Så jeg ved ikke, om jeg har mig over det. Jeg er iagttager. Mere end så det at skulle udtale sig om det er egentlig også lidt mærkeligt, fordi jeg er jo maler, så jeg sætter bare det på lærredet, som jeg ser. Ja, så vi får lov, som vi skulle opleve frem for at få en forklaring. Ja, og så ville det da være dejligt, hvis folk hang et billede op hjemme hos dem selv, og der kom gæster. Og i stedet for at diskutere vejret og maden, så man måske kom ind på, hvad sker der i tiden med os? Så vi kommer lidt ind under huden på os selv og snakker om det, der er væsentligt for vores hverdag. Fordi det mener jeg, det her er. Det er jo noget med manden og kvindens roller i... Jeg vil ikke sige samfundet og familien, men vi er derhen alligevel. Og så det er måske en af de... Altså et er, hvad der er interessant i Afghanistan og Irak. Men det er på en eller anden måde så langt væk fra os. Hvorimod det, der sker i vores hverdag, det er ikke altid det, vi måske lægger mest mærke til. Og det er det, jeg vil gerne sætte fokus på. Men jeg vil for Guds skyld ikke missionere. Og jeg har ikke nogen løsninger. Gud har lovet, det er der andre, der må finde frem til, fordi man kan sige, at det her århundrede, det tilhører de næste generationer, og de må så finde ud af, hvad de vil gøre med den tid, som de nu skal påvirke. Ja, tak skal du have.